Jeg ved ikke, om jeg endelig er ved at blive lidt op over for episodiske spil. Jeg kan i hvert fald nu se pointen i, at nogle spil er bedst i mindre doser. Da jeg for noget tid siden prøvede at spille Republik, hang det mig virkelig langt ud af halsen, før jeg var færdig med det. Alice, I thought you were on the day shift. Pie? Well, I just slipped out for a second. This arrived for you at the station. Denne gang har jeg, lidt forsinket, kigget på de to første episoder af Blues and Bullets. Præcis her fungerer den episodiske struktur utrolig godt, fordi man får præcis den mængde af spillet, man kan klare, så man ikke får en overdosis, som man gjorde af Republik. Those who swore to protect us fight to steal the last scraps of dignity we have left. I Blues and Bullets spiller man som en pensioneret politibetjent, der efter at have fået sat Al Capone bag trammer, nu basser den dagen lang i den diner, han har åbnet. Men ikke hele spillet jo ikke gå med, så der går ikke længe, før man møder selveste Capone, der efter 20 år nu er på fri fod igen. Han vil af en eller anden grund gerne have din hjælp til at finde sit barnebarn, der er blevet bortført. Det går dog hurtigt op for en, at der ikke bare er tale om en almindelig kidnapning. Der stikker tydeligvis noget dystert og ukult under. The doll or the plush toy? A. Ryan, owner of Ryan Hotels, the visionary who transformed the Hindenburg into the monument to aeronautical luxury it is today. Hoveddelen af spillet består af at gå langsomt rundt og kigge på ting, snakke med folk og selvfølgelig opklare forskellige forbrydelser. Ind imellem er der så nogle ret simple rail shooters. Grafisk er spillet ret interessant, da det er sort-hvid lige undtagen blodrød. Jeg vil dog sige, at spillet godt kunne have set lidt bedre ud. Specielt teksturerne måtte gerne have været af lidt højere opløsning. Det er dog ikke spillets enkelte elementer, der hver for sig gør spillet godt. Historien i sig selv er ret fjollet, og spillet tager sig selv alt for seriøst. Spillet er meget langsomt, og langt hen ad vejen kunne man godt kalde det for kedeligt. Skydesekvenserne er også ret fjollede, og vores hovedperson må være en superhelt, når han alene kan klare en skudveksling med hundredvis af fjender. Det ender du ikke på, at jeg er blevet vild med Blues and Bullets. Spillet tager sig selv så seriøst, men i bund og grund er det vildt fjollet. Jeg ved ikke, om vi er ude i en teori om, at det er så dårligt, det er godt, eller om det reelt set bare er godt. Blues and Bullets minder mig meget om Fahrenheit, eller Indigo Prophecy, og Heavy Rain. Så hvis du godt kunne lide de spil, så er det helt sikkert et kig værd. Look, Vittorio. His hand's shaking. Booze turns men into... Jeg er godt klar over, at Blues and Bullets ikke vil falde i enhver smag, men jeg er blevet rigtig positivt overrasket. Det er et spil, der kræver af dig, at du tager det top seriøst, selvom du lige har været på en åndssvagt russers ubåd og nu er i gang med en ildkamp på en zeppeliner. Det giver ingen mening, men det er ret fantastisk, og jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad der kommer i de næste episoder. Relax, son. Nobody's going to kill anybody. Bravo!